Jeg har ikke spillet GTA i 6 år, tror jeg. Og det udkom for 6 år siden. Jeg spillede det på udgivelsesdagen, så har jeg ikke spillet det siden. Og hvis jeg kender mig ret, så er det fordi, jeg havde 20 andre spil, jeg spillede samtidig. Så fik jeg aldrig rigtig spillet det, og det er ærgerligt, fordi det viser sig at være en af vores tids allerbedste spil. Men nu er vi her. Vi er back. Vi er back, baby. GTA 5. Feels so good, man. We are back in the city. Wow. Jeg tror, jeg spillede nogle af de første to missioner eller sådan noget, og jeg kan ikke huske en skid for at være. Jeg kan ikke huske en skid, men det her, det er med dope. Og vi vil have den hvide, den ser med lækker ud, den hvide her. Jeg er ret sikker på, at vi bare stjæler de her rides, eller hvad? Det ser ikke så legit ud. Vi stjæler simpelthen en hver. Min Dodo Dancer, brup brup, hit me on the speakerphone. Ej, hvor lækker den her bil her til gengæld. Wow. God handle i den. Prøv lige at se, som den kontrollerer sig selv. Okay. Jeg kan slet ikke følge med styringen i den bil her. Wow. Ej, okay, den er godt nok hisset i den bil her. Jeg skal lige vende mig til GTA-styringen. Er du sindssyg, mand? Alright. Okay, så vi må ikke skade dem. Det giver også mening. Det er træls, at man stjæler en bil for nogen, og så den bare totalt smadrer. Wow. Damn, dialogen i det spil her, den er nasty. Hvad sker der? Cut our lanes like a motherfucker. Hvad fanden laver du, mand? Bliv din lane. Jeg har et job at udføre her. Jeg skal fragte den her stjålne bil over til et eller andet sted. Jeg ikke ved hvad. Wow, wow. Han kører i hvert fald ikke særlig pænt, ham døde den foran mig. Wow. Så er vi simpelthen inde i et movie studio. God damn. Wow, lastbil. Jesus. Wow. Okay. Lad os get move. Der var en lygtepæl. Eller det var faktisk et helt lyskryds, jeg lige valgte mig ned der. Han siger godt nok, at de her biler, de skal nå uskat frem. Det kan jeg ikke helt love. Der røg lige en pæl mere. Whatever. En pæl til eller fra. Woo! Til gengæld de biler her. Sweet rides, man. Det er sygt nok, at man bare starter ud med bare at have en total sweet ride. Det er for sindssygt, det er så gammelt, det spil her allerede. Jesus. Så, fyr et like, hvis du synes, jeg skal prøve at begynde at spille GTA 5. Lav det til en serie. I don't know. Lad os se, hvor underholdt jeg er af det her. Indtil videre, så er det mere eller mindre bare en driving simulator, vi er ude i her. Wow, den her bil er, den er svær at styre. Okay. Den her bil, den bliver ikke leveret i uskadt tilstand. Hvor bliver han af, min mate? Har jeg mistet ham? Jeg har mistet ham. Hvor helvede er min boy henne? Han er der. Ej, okay. Den her bil her. Er der overhovedet nogen, der gider at have den her stjålne bil? Jeg kan virkelig godt tvivle. Fordi den er ikke så køn længere. Hello! Oh. Er der nogen, der gider at have den her bil nu? Den er helt smadret, den bil her. Den her bil her. Oh shit. Skal vi så snart lose the cops? Det er simpelthen allerede nu, vi skal slippe fra panserne. Det klarer jeg ikke så godt, kan jeg se allerede nu. Jeg vil simpelthen at køre ind i en pæl. Lad os tage den samme vej ud igen. Den kender vi da. Eller vi kan køre ind i en pæl mere. Fantastisk. Hvad er det, jeg har gang i? Hvordan kommer jeg ud herfra? I need to get the hell out of here. Hvad er det, jeg ikke fatter? Jeg aner ikke, hvor jeg skal hen af. Nu tager vi trappen. No fucks given. Nu tager vi trappen. Vi tager legit trappen nu. No fucks given. Jeg tager trappen. Jeg tager ikke trappen.
Hvad er det her for et spil? Eller er det bare mig, der fatsvæg til det? Okay, jeg gætter på, det er mig, der fatsvæg til det. Bør jeg rolig nu, officer. Jeg skal nok overgive mig lige om et... Okay, de skyder, hvad skal jeg ikke efter mig nu? Jeg har aldrig nogensinde prøvet at være så modet inden af politiet før. Hvordan kommer jeg nogensinde ud af den her situation? Okay, jeg... Okay. Jeg fik lige shotgunskud lige i bæret. Hold da kæft, mand. Det gjorde Nas. Okay, vi tager bare den vej, som han kom fra. Lige her. Nemt. Videre. Okay, den her gang har jeg på fornemmelsen, det går lidt bedre. Jeg fik godt nok mod mig selv fuldstændig inden der. Og der er der et hegn, og jeg tænker, det bruger vi ligesom bremsepedal, fordi det er den taktik, jeg bare kan bruge af. Det er bare at køre ind i ting. Det er den hurtigste måde at sænke farten på, det er bare at køre ind i ting. Okay. 360 no-scope. No problem. Jeg går ud fra, at jeg skal beholde den her bil. Jeg må ikke bare gå ud af den og så tage en ny, fordi bilen den skal vel bruges til et eller andet. Lad os give den noget gas. Vi skal slippe væk fra de panser, mand. Man skal bare have noget gas. Noget gas. Okay, han dør ham der. Jeg dør vist også. Nice flips. 2 stjerner. Fra politiet. Vi skal bare væk fra dem. Lygtepæl. Got it. Mister man stjerner, hvis man bare bliver ved med at køre ind i lygtepæl. Jeg har seriøst brug for at tage mit kørekort om. Fordi det her, det sejler jo. Yikes, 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 yikes. Altså, den her bil, jeg kan ikke styre den. I cannot. Jeg prøver. Mr. Hansen 05, han vil meget gerne spille GTA. Mr. Hansen, jeg kommer til at skuffe dig. Jeg er lige i gang med at smadre en bil, og jeg har ikke tid til... Okay. Måske skulle jeg join dit game, bare så du giver mig nogle kørelektioner. Nu stopper det. Nu stopper det. Jamen. Jeg savner Forza. Det kunne jeg da mindst finde ud af at spille. Det her, det er... Den er slet ikke til at styre, den her bil. Den drejer simpelthen så skarpt. Den drejer så fucking skarpt, mand. Det er helt vanvittigt. Nu kommer jeg lige forbi en politibil, eller hvad? Hey, vi mister dem. We lost the police, man. Der er en politibil lige der. Den skal vi ikke tire. Vi kører lige herind. Lay low. Lay low, baby. Alright, så skal vi bare tilbage til det der spot der. Og så tror jeg sgu, den første mission måske er i huset. I don't know. Vi bakker hele vejen derhen nu, fordi det går lidt langsommere. Det tror jeg, det er bedre for mig. Nej, det var det ikke. Det er for sindssygt, det her. Jeg får seriøst lange testikler. Mine testikler er nærmest faldet af på grund af det her. Nu, altså, jeg kaster min Xbox ud af vinduet lige om 2 sekunder. Om 2 sekunder kaster jeg legit min Xbox ud af vinduet. Det her, det giver ikke mening. Hvordan kan man være så dårlig til at styre en bil? Men handlingen i den her bil er også bare for sindssyg. Den flyver bare fra side til side. Og de her lygtepæle. Hvorfor er de lavet så solidt? Goddamn lygtepæle, man. Alfa lygtepæle. Alfa lygtepæle. De fucker mig op, man. Amen. Er der please nogen, der kan sige til de her lygtepæle, de skal pisse ud af min server? I don't like them. Okay, første mission in the bag, ser det ud til. Der er en modkørende. Vi bremser. Safety first, kids. Husk at bruge sikkerhedssel. Der var en bil. Han lukkede lige min dør ordentligt, kunne jeg se. Okay. Sådan der. Nu kører det. Nu kører det. Fanden med Edme. Og hvor er det så? Det er lige efter krydset et sted. Så det synes jeg også, den er. Sådan der. Hvad giver jeg lige afslutningen? Okay. Så får vi lige afleveret en bil. Og den er i god stand. Altså, den er i mint condition. Mint condition, siger jeg. You neo-Nazi. This racist insulted me. Hey, what's up, bro? Who you calling a nigger? No, I'm not calling nobody a nigger. Wait, what the fuck? I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that. Right, and you better keep it right, because this man right here, he's a type. He's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. Okay, sketchy type. Er det bare polakken over alle polakker? He's not a racist, but I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him?
Get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. En hybridbil. I understand. Money is an issue. Money is an issue. This is the best part. Watch this when he reel him in. He gonna get all his full money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie. It's the best part, man. Får vi nå ud at levere den her skrællede bil, eller hvad? Are you sure you are man enough? I don't know. Prøv lige se den bil her. Den er fuldstændig smadret. Welcome to Los Santos. Jo tak. Jo tak, mand. Ikke dårligt. Cool. Jamen tusind tak, fordi I så den her video, boys. Smid et like, hvis I synes, jeg skal fortsætte det her og gøre det til en hel serie. Drop en kommentar. Vi ses i den næste video. Love you long time. Bah, dab on them haters. GTA 5, baby. Godt at være tilbage.